Bang! Og vi vil gerne præsentere jer til spørgehjørnet med Malle og Leis. Og i dag skal vi lige sige, at vi dedikerer den her til Assad og Sasfan, som er nogle utrolig seje drenge. De styrer fucking meget. Ja, det vil bare lige sige, at den er kun dedikeret til jer, og vi har også lavet en lille dans til jer. For jeres skyld, Sasfan, you know. Så det bliver rigtig hyggeligt. Jeg er til Tomgang. Og vi begynder. Er I klar? Og vi vil sige... det var vores... Nej, den var på hjem fra... Og vi vil bare lige sige tak til vores fans, og jeg håber, at mange gider like den her. Til fans. Hej. Og vi vil bare sige... Assad og Sasfan styrer. Hallo, I får lige en thumbs up. Sas.